Insurance Carrier and Consulting præsenterer Så let er det. Først så giver du os enten et kald eller skriver til os på vores e-mailadresse. Efterfølgende bestemmer du, om vi skal komme ud til dig, eller om vi skal skrive over mail. Nu fortæller du os, hvilke forsikringer du ønsker. Herefter kontakter vi forsikringsselskaberne og finder de forsikringer, der afdækker dine behov. Når vi har gjort det, bestemmer du, om vi skal komme ud til dig, eller om vi skal korrespondere over e-mail. Når du er glad for alle dine forsikringer, ordner vi resten. Vi tjekker dine forsikringer og markedet hvert år, så du altid er ajourført. Alt imens kan du slappe af med familien, arbejde eller måske tage på en god lang ferie. Er du uheldig og får en skade på f.eks. dit hus, så bare rolig. Ring til os, og vi kontakter dit forsikringsselskab og anmelder skaden. Imens du kan finde på en masse andre sjove ting, så skal vi nok være i huset for at hente bilen eller lige hvad du ønsker. Insurance Carrier and Consulting. Vi tager hånd om dig og dine forsikringer. Kontakt os og hør nærmere.